Hej og velkommen til. Jeg hedder Anders og er for Nybolig Ringe, og i dag har jeg fornøjelsen af at skulle vise Kanelvinge 2 frem her i Kværndrup. Vi er beliggende centralt i byen med stisystemer til Måsøen og det grønne område. Der er stisystemer til skole og til indkøb. Vi starter med at herude i den forreste del af haven, hvor den primære del af haven er anlagt, der er 807 kvadratmeter grund i dag. Sælger har vant at lave urtehave i den første del her, men det kan man selvfølgelig gøre, som man har lyst, og få lagt græs. Nu er vi placeret lige foran indgangen. Her har vi et rigtig dejligt gårdhavemiljø. Der er lavet en, hvad kan vi kalde det, et orangeri i ejendomsmalersprog, men det er et lidt for større drivhus. Og det er jo perfekt til den sæson, vi kommer ind i nu her, hvor vi er i det tidlige forår. Sælger har ud over det her, efter deres køb opfører den her garagebygning på 41 kvadratmeter, og der er indlagt varme, og den kan fint bruges som garage og udhus, men også som værksted. Her i entréen der fordeler boligen sig til boligens 103 kvadratmeter. Det er en utrolig velindrettet bolig, hvor vi har et soveværelse lige her ind til venstre. Meget god størrelse soveværelse med indbygget skabe. Så har vi to sammenlignelige størrelse værelser, så huset både kan bruges for eksempel af en familie med børn, men ellers er huset generelt set meget til ting, at man kan bruge det som både førstegangskøber, men også det ældre par. Herinde i stuen har vi jo rigtig, rigtig dejligt lys, og det har vi selvfølgelig i kraft af de store, dejlige vinduespartier her mod syd, som er skiftet i 2008. Ligeledes er alle de andre vinduer i huset skiftet i 2008. Der er også efterisoleret på loftet, så energimærket her er et C, og man bruger ca. 10.000 kr. Om varme om året. Sælger har i øvrigt gjort meget ud af at få renoveret huset. Vi har et dejligt lyst designerkøkken herude fra 2012. Dejligt rumligt med en lille spiseplads. Her på terrassen mod syd kan vi jo nyde aftensolen. Der er et rigtig, rigtig skønt havemiljø her, hvor man har lavet en lille fiskedam. Og sælger har også sat et bænk op til en hyggelig lejlighed, så man kan sidde og nyde det. En af de ting, man skal særlig opmærksom på ved huset her, det er jo, at der er skiftet tag i 2013. Huset er stort set vedligeholdelsesfrit. Der er eternittræ på både gavl og på udhæng. Så har vi været rundt og kigge på Kanelvinge 2. Hvis I har yderligere information til ejendommen eller kunne tænke jer en fremvisning, så er I meget velkommen til at kontakte os i Nybolig. I kan ringe til os på 62 62 32 00 eller fange os nede på kontoret, så finder vi gerne ud af en personlig fremvisning.